Det er tidlig morgen. Et Christian Panbo træhus på 270 kvadratmeter ankommer til sine nye ejere. Så skal de gerne læsses af, så de passer på hver side. Det skal vi nok sørge for. For inden er husets konstruktion og udformning blevet fastlagt på et byggemøde hos Christian Panbo i Aabenraa. Er der mulighed for at få lofterne op i køkken og alrum? Omgivet af skagensmalernes smukke billeder. Det er helt fleksibelt. Jeg mener, det er kunst at bygge et kvalitetshus i dag. Folks ønsker er jo individuelle, og vi bygger individuelle kvalitetshuse. Christian Panbos træhuse er unikke. Ikke to huse er ens. Alt er individuelt tilpasset kundens ønsker og behov. Der er jo ingen kunst i at bygge noget ganske almindeligt. Det skal være unikt. Vi har ikke valgt et typehus, fordi at vi vil have et hus, hvor vi kunne lave mest muligt selv. Og det kunne vi ved et træhus, og fordi at træhus de har et godt indeklima. Det er vores opgave at kombinere vores viden med deres ønsker. Og det er en spændende kunst. Christian Panbo træhuse er gennemført kvalitet. Tømmeret er lavet af ekstra godt kernetræ i gran fra Lapland i Nordsverige. Hvert eneste stykke træ har været i hænderne på en medarbejder. Og ud fra en arbejdstegning bliver alt mærket op til den rigtige placering i det færdige hus. Inden levering bliver træet vakuumimprægneret i Christian Panbos egen imprægneringsafdeling. Huset ligger som et kæmpemæssigt puslespil på byggepladsen, men det fremgår tydeligt, hvor hvert eneste stykke træ skal bruges. Det er fuld kontrol over det hele, simpelthen. Det er ingen problemer med at bygge. Du har tegningen, hvor din vægnummer står på, og så hvert stykke træ er nummereret til den væg, og i hvilken rækkefølge, som 1, 2, 3, altså bjælkerne i højden. Det er bare at lære numrene at kende. Det tager selvfølgelig lige lidt tid, men når først man har fundet fidusen, så er det ingen problemer. Det er en god oplevelse at være selv- eller medbygger på et Christian Panbo træhus. Det kan familien her skrive under på. Jamen, det har helt klart været en positiv oplevelse. Det har været rigtig sjovt, og det har været udfordrende, og jeg har jo aldrig prøvet sådan noget. Jeg anede faktisk ikke, hvad der var i en værktøjskasse, men det ved jeg nu. Jeg har 45 års erfaring. Det er væsentligt. Det betyder meget. Derfor kan jeg jo rådgive folk om de nyeste ting inden for materialer. Altså, vi synes selv, det lykkes helt godt. Jo. Det er ens lille barn, og man passer godt på det, og man er stolt af det, man har lavet. Og ligesom så mange andre har familien oplevet, at indeklimaet i et træhus er noget helt specielt. Indeklimaet i sådan et hus, det er rigtig godt, for jeg tog astmamedicin. Men det er jeg stoppet med nu, og det er vores søn også stoppet med. Christian Panbos træhuse er velisolerede, så huset er også sundt for økonomien. Jamen, det er jo meget billigere at fyre op. Der er stadigvæk varmt om morgenen, selvom vi lader brændeovnen gå ud om aftenen. Her ser du ydervægskonstruktionen, der er skåret igennem, hvor det er tydeligt, at der er rigtig meget isolering i ydervæggen, faktisk 24 cm, og der er 36 cm isolering på loftet. Du ser også, at der ikke er nogen søm og skruer udvendigt. Alt er flyttet ind på den indvendige side og skruet sammen. En stærk konstruktion, der er tilpasset de nye energikrav. Et hus skal også være en oplevelse for øjet, og Christian Panbo træhuse ved, hvordan individuelle ønsker kan udformes til et smukt og harmonisk hus. Så på mange måder er det en kunst at bygge et ægte Christian Panbo træhus.